har en stor betydning i forhold til min praktikplads, som jeg gerne vil på fjerde semester. Og det betyder, at jeg er nødt til at have to valgfag ved siden af min praktikplads, som er på 37 timer. Og det gør jo, at jeg bliver mindre attraktiv for virksomheden og ikke kan fuldføre mit arbejde lige så godt, som hvis jeg ikke havde de her to valgfag ved siden af. Så jeg synes jo, at det ville være ideelt, hvis man kunne udsætte sin uddannelse eller sætte på pause, og så kunne fokusere fuldstændig 100% på sin praktikplads.